tigeren op på bagbenene, så I rigtig kan se, hvor stor sådan en fuldvoksen hantiger er, når den kommer op at stå. Og træningsformen herinde, den tager udgangspunkt i lidt den samme træningsform, som faktisk går igen i hele haven herude, nemlig den træningsform, der hedder positiv forstærkning. Og det går ud på, at dyret skal udføre nogle bestemte øvelser, og hvis øvelserne er korrekt udført, så får tigeren lige ordet godt, eller der bliver fløjtet i en fløjte, så ved dyret, at det var lige i det øjeblik, der blev sagt godt, eller fløjte i fløjten, at øvelsen var korrekt udført. Sådan en tiger her, den kan man træne på nogle lidt forskellige måder, men vi vil gerne træne tigerne på en måde, hvor vi både stimulerer nogle naturlige sanser, og så dyret bruger nogle naturlige muskelfunktioner, men vi vil også gerne, som jeg sagde før, have et godt samarbejde med tigeren. Vi vil gerne kunne komme tæt på tigeren og se, at tigeren den altså har det godt. Og